Til næste år så vil en almindelig 3F'er få omkring 330 kroners skattelettelse om måneden, og du vil få omkring 400.000 om året. 330 kroner? Det var da en formue, hva'? Hvad skal han bruge alle de penge til? Ja, det ved jeg, det siger jeg ikke noget til. Han har sikkert fortjent dem. Det er helt det er i orden med mig. Det er ingen problemer. Det må han sgu fortjent. Det er jo rart, at vi har en regering, der sørger lidt for, at vi alle sammen får noget. Ikke? Det skal jo ikke kun være os, der får det hele. Det er rart, at der også er noget til pedellerne.